Der gælder en sætning om, at eksponentialfunktionen a i x, dens differentialkvotient f mærke af x, dens afledte funktion, den er lige med ln, den naturlige logaritme til a, gange a i x. Det skal vi have et bevis for her. I beviset skal vi lige bruge en ting om den naturlige logaritme. Vi husker jo måske, at logaritmer var de omvendte funktioner til visse eksponentialfunktioner. For eksempel, 10-talslogaritmen, det var den omvendte funktion til 10 i x. Og det vil sige, at hvis man tog for eksempel 10 i 10-talslogaritmen til x, så fik man bare x. Altså de clear ligesom hinanden. Også at, hvis man tog logaritmen til 10 i x, så er det det samme. Det giver også bare x, fordi log og 10 ophæver hinanden. Sådan er forholdet også imellem e i x og ln til x. Og dermed kan jeg også skrive den sidste om her til ln til e i x. Ln og e i x ophæver hinanden, så derfor bliver det bare x. Sådan er det med omvendte funktioner. Og så skal vi lige bruge, at e i kx differentieret, det giver k e i kx. Og vi skal lige bruge en lille regneregel mere. Det er faktisk en potensregneregel, som siger, at a i n'te, potensen a i n'te, opløftet i m'te, den er bare lige med a i n gange m'te. Så det var noget at sætte op, men nu har vi lidt at trække på i de efterfølgende regnerier. I beviset starter vi med at kigge på f af x. Den er jo lige med a i x. Og jeg vil nu omskrive grundtallet a her ved hjælp af denne her sammenhæng om, at e opløftet i ln x, det bare er x. Og at e opløftet i ln a, dermed bare er a. Det indsætter jeg nu her. Så f af x, det kan jeg altså bare skrive som, eller bare, fordi det bliver mere indviklet, end lige i første omgang. E i ln til a, opløftet i x. Igen, her står bare a. På det udtryk her, bruger jeg nu den her potensregneregel. Så jeg skal bare have skrevet det op, hvor jeg ganger eksponenterne x og ln a. Altså, e i ln a, gange x. Sådan kan jeg omskrive min regneforskrift for funktionen, hvis jeg har lyst. Og det har jeg lyst til, fordi nu har jeg fået den på en form, hvor jeg kan differentiere den. Jeg kan nemlig bruge denne her regel nu til at differentiere min funktion. Og det kan jeg jo, fordi den gælder for e i kx, altså e opløftet i en konstant gang x. Og det er præcis det, vi har herovre. Ln a er nemlig en konstant. Så når jeg differentierer den her, så skal jeg bare betragte ln a som en konstant og sætte den ned foran. Så nu er jeg klar til at finde den afledte funktion. F mærke af x er altså lige med, vi kan godt lige skrive, det er denne her differentieret. Og den giver ifølge den her regel k, det vil sige ln a, gange e i kx, det vil sige e i ln a x. Og hvad har vi her? Vi har e i ln a gang x. Nu kan jeg bruge den her regel omvendt, altså gå den der vej. Jeg skriver det lige her. F mærke af x er lige med ln a, lad os stå, gange. Så nu bruger jeg den her omvendt altså. Det vil sige, nu laver jeg en parentes, hvor jeg skriver e i ln a. Og det skulle så opløftes i x. Og vi kan se, at herinde i parentesen står der jo bare a. Så endelig er vi kommet frem til, at f mærke af x, når f af x er lige med a i x, er lige med
ln til a gange a i ekstra. Og det var det, jeg skulle vise. Så nu er vi færdige.